Hey, hvad siger CSR? Nu skal du bare høre, min ven. CSR står for Corporate Social Responsibility og betyder virksomheders sociale ansvarlighed. Her under det her begreb, der hører nogle forskellige faktorer. Det første, det er økonomisering med naturlige ressourcer, altså de råmaterialer, virksomheden bruger i deres produktion. Herudover hører en ting som genbrug i virksomheden. Udover det her, så hører holdbarhed, altså hvor lang tid virksomhedens produkter kan holde. Sidst men ikke mindst, så kommer der ind under, hvordan virksomheden fremstiller, om de fremstiller deres produkter miljøvenligt. Og et sidste punkt, der også fylder ind under CSR, det er arbejdsforholdene på arbejdspladsen. Nøj, hvor interessant, Andreas. Det må jeg nok sige. Jamen Frederik, hvad er konsekvenserne så, hvis en virksomhed undlader at lave CSR? Ja, nu skal du se, min ven. Konsekvenserne af manglende CSR kan være store for omverdenen. For eksempel kan det betyde store tilbageskridt for innovationen samt den menneskelige udvikling. Ligeså er det medbragt forfærdeligheder for menneskeheden i diverse forskellige katastrofer i form af fabrikker, der er nedsmeltet, eller naturkatastrofer, hvor olie og andre kemikaliske stoffer er sluppet ud i vandet. En manglende CSR skader også bæredygtigheden og fremtiden for omverdenen og erhvervslivet.